er mærkeligt at være et sted, hvor man ikke kender nogen overhovedet. Og man ved ikke sådan helt, hvordan folk forventer, man, hvad kan man sige, opfører sig. Altså, hvordan de forventer, hvordan man skal være. Så det er selvfølgelig mærkeligt. Jeg er meget træt. Det har været en lang dag og en masse indtryk. Og selvfølgelig har man også været lidt forvirret og følt sig malplaceret og sådan nogle ting. Fordi man ikke rigtig kender nogen, og man ved ikke, om man bare skal gå over til nogen. Eller det er lidt svært det der med, man ved jo ikke, hvad de tænker om en. Fordi hvis nu at de tænker, at hende gider egentlig have noget at gøre med, så man kommer og hej. Så føler man sig bare dum, og det er sådan noget, jeg tænker utrolig meget over, så det har jeg lidt svært ved. Det er stadigvæk lidt mærkeligt, at jeg kender ingen her, eller... Ja... Det... Nej, jeg er ikke faldet til endnu, det er jeg ikke. Jeg er stadig nervøs og sådan noget. Jeg tænker meget over, hvordan jeg fører mig og sådan noget. Jamen, jeg håber da, at vi får et fællesskab, og man får nogle rigtig gode venner, som vil være venner for livet.